Velkommen til Forsvarshistorien udsendt af Danmark. I løbet af de næste 25 minutter tager vi dig med på mission rundt om i verden til en række af de krige, kriser og katastrofer, som danske mænd og kvinder har deltaget i på vegne af Danmark. Fælles for dem alle er, at de har båret uniform og har løst en opgave for Danmark i udlandet. I Kongo spiser man mennesker. Og i 1962, da den dengang unge tøger kommer på tæt hold af de lokale kannibaler, er det noget af et kulturschok. Den unge, nyudnævnte sergeant fra Vostrup i Jylland skal til udlandet for første gang i sit liv. Efter en kort uddannelse bliver tøger sendt til Kongo på FN-missionen United Nations Operations i Kongo. I alt sender Danmark 1000 danskere til den fredsbevarende mission i Kongo i årene fra 1960 til 64. Og Tøger og en af dem, og for Tøger bliver det et kulturmøde, der sætter sine spor, og selv efter 60 år stadigvæk sidder knivskarpt i hukommelsen, historien om Baluba Katz, der spiste en ir. Det var første gang, jeg skulle ud og flyve. Det var første gang, jeg skulle have et pas. Og så dumper du ned i Afrika, og det første, der sker, når man kommer ud af flyet, det er varmen, den slår jo lige ind i hovedet på en. FN havde en kæmpe mission kørende i Kongo, og når man har mange soldater samlet, så skal man have et militærpoliti til at passe på dem, altså til at styre det. Vi skal opføre os ordentligt, når vi er ude jo. Og vi var 18 danske MP'er, som blev udnævnt til sergeanter, for det krævede det, inden vi kom derned. Vi havde hovedkvarter i Leopoldville, som det hed dengang. Og så blev der oprettet en MP-sektion i Kamina Base, en stor belgisk NATO-base, som var nede midt i Afrika. Og endelig blev der oprettet en MP-enhed i Elisabethville, altså den næst største by, nede i Katanga-provinsen. Og da vi var indtjekket, kan man sige, i Leopoldville, så var vi 8 mand, der blev sendt til Kamina Base, og jeg var en af dem. Det var jo, vi dumpede jo ned i et urfolk, som levede stammevis, som slogs indbyrdes, og som slet ikke kunne lide belgierne, og slet ikke FN. Og der var specielt en klan dernede, der hed Baluba Katz. Dem kunne man kende på, de jo filede et V i fortænderne. De ville slås. Og hvis jeg skal fortælle en hændelse, som jeg ikke selv var med til, kun på afstand. Irland havde mange kamptropper dernede og skulle passe på basen, og de lavede patruljevirksomhed. Og irerne var ude på patrulje i bussen. Pludselig faldt de i et baghold med Baluba Katz og blev angrebet fra alle sider, men med primitive våben. Og alle irske soldater blev dræbt. Og så var der jo selvfølgelig forhandlinger om at få ligene udleveret igen. Man kunne kun få 10 lig udleveret. Og ved meget grundige undersøgelser og forespørgsler, så fik de at vide, at den 11. han var spist. Ham havde de spist. Han var en fighter, en gudsbenådet fighter, der kæmpede til allersidste patron, inden de fik ham. Og når de spiser ham, så regner de med Baluba Katz, at så får man den spirit i kroppen, som han havde. Det var en barsk historie. Min uddannelse begyndte, da jeg kom ind i forsvaret. Jeg har kun de her 7 skoleår. Om sommeren gik vi kun i skole i Vostrup skole tirsdag og fredag formiddag. Og så jeg var ude at tjene på landet som 8-årig, og så var det hjemme arbejde. Tøger, han lærte ikke alt, det han skulle. Og det var senere, altså først i forsvaret. Og så MP-skolen er nok det bedste, jeg har oplevet. Fordi der var mening med det hele. Det var ikke noget hysteri. Det var reelt uddannelse, både fysisk og mundtlig og skriftlig. Og jeg vil sige, den dag, jeg forlod MP-skolen,
Jeg har aldrig været et bedre menneske. Jeg har været 17 på 17 forskellige missioner i hele verden. Jeg har gjort tjeneste på Udenrigsministeriet, for EU, for FN selvfølgelig, og så en FN-organisation, ja, Human Rights har jeg også arbejdet for. Men jeg sluttede mit arbejde, da var jeg police advisor nede ved Yasser Arafat i Gaza. Der har været nede i 2 år, og jeg har været med til at opbygge Palestinian Police, den gang vi troede på, der skulle være en stat, der hed Palæstina. Og så rejste jeg hjem her i det begyndte år 2000, og så var jeg en god pensionist siden. Vel tilbage fra Kongo tager vi en tur til Afghanistan, hvor det er kutyme, at man starter hver morgen med en briefing. Og når man havde hørt den samme morgenbriefing cirka 80 dage i træk, begynder det at være ligesom vejrudsigten, når det lyder. Vi har i øjeblikket 2 selvmordsbomber til fods, 2 selvmordsbomber i bil, og hvis I ser plader i hænderne, hvis I ser ledninger, skyd, skyd for at dræbe. Det fortæller den anerkendte forfatter Anne-Katrine om i den her episode, som vi skal høre. Hun har været udsendt flere gange til Afghanistan, hvor hun har været en del af CIMIC. CIMIC arbejder med at lave genopbygningsprojekter på tværs af militære og civile organisationer med henblik på at forbedre sikkerheden i området. En af mine opgaver var netop at forsøge at få kontakt med afghanske kvinder. Og der gemmer sig altså meget andet inden under sådan en burkan, hvad man lige går og regner med. Det er klart, at nogle af dem er meget, meget undertrykte, og nogle er simpelthen fuldstændig fortabt. Hvis man for eksempel er blevet tvunget så langt ud i sit liv, at man er faldet til gadeprostitution, så bliver de ikke samlet op igen på nogen måde. Men der er også alle de her stærke kvinder, som er eksempelvis enker, nu er overhovedet for egen familie, styrer egen økonomi, forsøger at få ting og sager til at ske. Jeg kan godt have dage i mit eget liv, hvor jeg går og piver lidt over noget, men så kan jeg bare tænke på nogle af de der damer, jeg mødte, og hvad de var op imod. De er virkelig seje, og dem har jeg sådan ligesom taget med mig indeni. Min allerførste opgave var at være udsendt for den lille enhed, der hedder CIMIC, Civilian Military Corporation, og det gik simpelthen ud på at forsøge at opdyrke nogle lokale kontakter, om man så kunne lave nogle små genopbygningsprojekter til gavn for både forsvaret og lokalbefolkningen. Det kunne være at bygge en bro, det kunne være hvad som helst. Men jeg var den første kvinde på sådan et hold. Vi havde haft kvindelige mortærsoldater og kvinder alle mulige andre steder, men ikke kvinder, som sådan gik ud og tog kontakt med lokalbefolkningen. Så vi håbede jo på, at det kunne lade sig gøre at få kontakt med kvinder, men vi kunne ikke vide det, da vi tog afsted. Fordi vi kendte alle sammen billederne hjemmefra. Blå burkaer, ingen kontakt, undertrykt, alt muligt. Men det er bare sådan, at der er som regel mere end lige det der, du ser på overfladen. Og det, over tid blev det faktisk til rigtig meget. Det er ofte sådan, at lokalbefolkningen og mændene bliver sådan en lille smule tøvende over for konceptet kvindelig soldat. Sådan lidt, hun kan vel ikke være ude på at skyde mig. Og så er det sådan, at jeg er 1,80 høj, det hjælper også lidt, når man står over for en lille afghaner, og man har alle de der våben på sig, og så har man en sikringsmand med, og så selvfølgelig, altså det er jo en krigszone, og det var farligt at arbejde der, men det gik nu egentlig ret godt. Altså det er jo en anden kultur, man kommer ned i, og der var, på basen havde vi nogle rengøringsfolk, og jeg kan ikke præcis huske, hvor de kom fra i dag. Jeg tror ikke, han har været lokal, men vi var ikke ret mange kvinder i den her lejr, der var måske 800 britiske soldater. En dag er der sådan en, der følger jeg 2 afghanske kvinder. Jeg har haft et møde med dem inde i lejren. Jeg følger dem ned til porten. Og så kommer der sådan en lille rengøringsmand efter mig. Og hvisker sexy woman. Og han er, jeg ved ikke, måske pakistaner eller hvad han nu er. Og jeg tænder fuldstændig af, fordi det er bare langt over mine grænser. Så jeg skiller ham hæder jer fra. Og imens så står de her 2 burkaer ved siden af mig og vokser stille og roligt. 5 cm højere bliver de. Fordi ja, det var jo mig, der reagerede på, at mine grænser blev overtrådt, men det er jo noget, de absolut kender til. Så det gjorde et meget stort indtryk på dem, og det var noget, der blev fortalt videre til de andre kvinder. Det var helt tydeligt. Kort inden jeg skulle hjem fra min første udsendelse, der var jeg på patrulje i Gerizk. Jeg skulle have et møde med nogle kvinder på en skole, og for at vi ikke skulle ud i byen og ned i et farligt område 2 gange med 2 patruljer, så havde vi simpelthen 2 møder.
Så Udenrigsministeriets repræsentant havde et møde på den ene side af gaden, og jeg havde et møde med nogle kvinder på skolen på den anden side af gaden. Og jeg er så færdig med mit møde lidt før og kommer ud og står, og soldaterne står der og har lavet en ring, og vi venter lige på, at repræsentanten fra Udenrigsministeriet skal komme ud. Og så kommer der en mand vaklende, en afghansk mand vaklende hen imod mig. Han er sådan kommet ind igennem den første ring af soldater. Han har en stor kappe på, og han går lidt usikkert. Og briefingen om morgenen, det er jo fuldstændig som at høre vejrudsigten. Altså, vi har i øjeblikket 2 selvmordsbomber til fods, 2 selvmordsbomber i bil. Hvis I ser plader i hænderne, hvis I ser ledninger, skyd og skyd for at dræbe. Og det har man jo hørt hver eneste morgen. Ikke? Jeg har også hørt det den morgen. Og der er bare noget ved ham, hvor jeg sådan tænker, det her det kunne godt være. Ikke? Og vi står der, og vi har stået der lidt længe. Og han kommer lige hen imod mig, og så langsomt så breder han armen ud. Jeg har allerede geværet op, jeg har allerede taget det bløde aftræk, altså. Og jeg kigger, og der er ikke nogen plader, der er ikke nogen ledninger. Og så viser det sig, at han lider af grå stær. Han er gået efter lyden af min stemme, fordi han har godt hørt om den her kvindelige soldat, som er dernede og som hjælper. Så han går efter lyden af min stemme, og han kommer for at bede om penge. Og heldigvis så skyder jeg ham ikke. Men jeg har skrevet om den situation i Kvindernes Krig også, og der er mange soldater, der har sagt til mig, at jeg havde skudt ham lige på stedet. Og jeg tænkte virkelig meget over det, da jeg gik hjem. Det der med, okay, det var rigtig godt, jeg ikke skød ham. Jeg vidste også 100% sikkert fra mine møder med borgmesteren, at hvis jeg havde skudt ham, så var der ikke nogen, der ville have bebrejdet mig. Og det er egentlig mærkeligt at vide. Selvom en morgenbriefing om død og ødelæggelse ender med at blive placeret på niveau med vejrudsigten, så er der noget helt andet, veteranerne tager med sig hjem, og det er fællesskabet. Det bliver helt unikt, og det er følelsen af fællesskab, uanset om du har været udsendt som soldat, politimand, civil rådgiver, sundhedsvæsen eller beredskabsstyrelsen, så er det ganske unikt det her fællesskab, der opstår, når de ydre omstændigheder er vanvittige, og dit eller andres liv afhænger af det. Og det er en af de ting, som Søren fra Beredskabsstyrelsen fortæller om, når han i detaljer kommer ind på de her opgaver, Beredskabsstyrelsen løser i opgaver i indlægget, fællesskab og felthospital. Hvis jeg skal tage generelt med missioner, i Beredskabsstyrelsens tilfælde, der er det jo sådan, at vi kan jo ikke planlægge en mission med 3 måneders planlægning. Det foregår sådan, at når jeg skal på mission, så bliver jeg ringet op, jeg tager telefonen, siger til Søren. Ja, dags, det er fra Beredskabsstyrelsen, nu skal du høre, at vi skal eksempelvis til Banda Atsha i Sumatra, og du skal tage afsted i overmorgen. Så det kræver en hurtig mental forberedelse, og det kræver en familie, som bakker op omkring det her. Så man skal huske på, at det er med utrolig kort reaktionstid, man gør det her. Så man skal altid indstille, jeg skal altid indstille på, at der kan ringe op og tage afsted. Det gør stort indtryk på mig, at vi er så omstillingsparate. Det er så fantastisk at leve i en organisation i hverdagen. Vi har ikke kontor, der missionsforbereder os. Så det er alle i den organisation, det er alle i beredskabsstyrelsen, der nu rykker sammen og siger, vi skal skaffe flybilletter, vi skal skaffe vacciner, vi skal give en simpel uddannelse, vi skal alle de informationer, vi kan, vi skal pakke flyet, medicin, whatever. Det er kæmpe altså, ting, så at kan rykke mennesker sammen og samle dem her. Det svarer lidt til de gode gamle dage, hvor vi kun havde én tv-kanal. Der kan vi tale om den samme tv-udsendelse. Så det gør vi jo ikke i dag, men når vi i beredskabsstyrelsen får de missioner, så taler vi om den her mission. Vi rykker sammen i bussen og fælles om det her. Så det her fællesskab er helt vildt fedt. Og hvis jeg må fortsætte lidt med Banda Atsha, noget der gjorde stor forskel på mig. Banda Atsha blev enormt hårdt ramt af den her kæmpe, kæmpe tsunami. Jeg tror det var 2004, anden juledag den kom. Har slået, er det 300.000 mennesker ihjel, der blev ramt af den her gigantiske bølge. Jeg blev sendt til Sumatra, Banda Atsha, som var det sted, som var absolut hårdest ramt. 14 dage efter lå der jo lige på gaderne. Altså, der er gået 14 dage, men der lå lige på gaderne. De blev puttet op i plastikposer, og så blev de kørt til 2 kæmpe grave. Jeg har stået ved 2 af dem. 2 kæmpe huller med 18.000 døde mennesker i hvert hul. Det gør selvfølgelig et kæmpe, kæmpe indtryk. Bare stanken af det ene derfra. Fordi de lige jo går i forrørelse. En afvandingskanal, som man kender fra Holland og også kender faktisk herude for Lammefjorden. Sådan nogle afvandingskanaler, der stod der på et tidspunkt en rendegraver og tog træer og ting og sager, fordi de rester blev blokeret. Men de tog også lige op. Altså lige blokeret simpelthen for det her. Det har selvfølgelig gjort et stort indtryk. Men noget af det, der har gjort allermest indtryk på mig,
det var en patient, vi havde. Vi var derude for at lave et ortopædkirurgisk hospital i Bandaraca. Det hospital, de havde, var simpelthen spulet væk af tsunamien. 2/3 af lægerne blev dræbt, og sygeplejersker blev dræbt. Alt apparatur var ødelagt. Vi fik en patient ind på vores mobile hospital, og jeg skal lige sige, at det er sådan en container, det er. Og når man først folder siden ud på den og indretter den, så kan du ikke se forskel på, om du er på en operationsstue i den her container, eller du ligger på Herlev sygehus. Det ligner sgu hinanden. Fuldstændig med lampe, operationsstyr, udstyr og anæstesi og det hele. Det ligner fuldstændig i sådan en operationsstue, så det er meget proof. Vi fik en lille pige ind. Det er Lisa, hedder hun. Hun var 6 år dengang. Det Lisas historie er, at da hun blev ramt af tsunamien, der blev hun simpelthen af bølgen taget væk fra hendes familie. Hun bliver slynget 8 kilometer. 8 kilometer. Det er længden på Storebæltstunnelen. Så forestil dig at blive spulet igennem Storebæltstunnelen. For inden til anden, hvor du bliver presset af vand foran. Så blev hun klasket rent fysisk ind i en bro. Op i den her bro. Og får smadret underbenet fuldstændig. Og det er en lokal mand, der finder hende. Han kan godt se, at hun er ildetilredt. Han kan se, at det her ben er helt ødelagt. Han bringer hende ned til det her fuldstændig smadret hospital. For lægerne skal kigge på hende. Og da der går lidt tid, og det her det sker altså inden vi kommer derud, altså inden beredskabsstyrelsen kommer derud, da hans ben så er lemlæstet, og på grund af varme og alle mulige andre, er der åbenbart gået så meget koldbrand i det, at hun vil dø, hvis de ikke gør noget. Så de vælger at amputere det her. Forskellen mellem det, vi ville opleve herhjemme og derude, det var, at de var løbet tør for bedøvelse. Så det blev amputeret uden bedøvelse. Den pige kom ind på vores hospital, men bad os simpelthen om at tjekke den operation, de havde lavet, fordi den var forholdt til uden bedøvelse. Så jeg deltager i den operation, hvor vi åbner for det amputeret her og kigger til det. Og vores kirurg, han får det renset og gjort det fint stand. Men at se den lille pige, Delisa, på 6 år, efter blot en uge efter vi har reopereret hende, løbe rundt på krykker, spille fodbold med et fucking ben, smile, være livsglad, møde hendes far, som overlevede, møde nogle af hendes kusiner og sådan noget, som overlevede. Den sejhed, den måde at tænke positivt på, den taknemmelighed. De kom rigtig, jeg var rigtig meget i teltene, hvor vi plejede de syge. Den måde hun og hendes far at tage nemt på og sagde tak, det gør et kæmpe indtryk på mig. Tænk så, at mennesker er så seje. Den pige har vi gjort en stor forskel på, og på alle de andre, vi opererede. Men hun træder i den grad frem i optikken på mig, i memory lane på mig. Og Gud kunne jeg da godt tænke mig at rejse ud i dag og se, om jeg kunne finde hende. Fællesskabet er og bliver unikt. Mange veteraner fortæller, at deres pårørende ikke kan forstå, og måske er det korrekt. Det er svært at forstå, men forestil dig, at du ikke kan se din familie, dine venner, gøre hvad du vil, 6 måneder i træk, men er pullet sammen med nogle mennesker i 6 måneder, og sammen skal I løse en fælles opgave. Og nogle gange, så skal den løses under yderst farlige og vanskelige forhold, og vi ved, at disse omstændigheder er med til at knytte folkene rigtig tæt sammen, og til tider kommer de her mennesker, man er udsendt med, til at betyde meget mere end familien og vennerne derhjemme. Husk, at du kan finde flere interviews med Søren og mange andre på udsendtafdanmark.dk. Nu er det jo snart jul, og vi kan ikke komme udenom, at der er nogle danskere, der ikke kan komme hjem og fejre jul med deres nærmeste. I år er det præcis 30 år siden, at søværnets korvet Olfert Fischer lå i Omanbugten og skulle fejre jul. Missionen var den første internationale mission i 30 år. Så hvordan løser man udfordringen med at få juletræ og julegaver ud midt i ingenting? Eigil var med som orlovspræst på skibet for 30 år siden, og udover ansvaret for den gejstlige tjeneste, så havde han også ansvaret for den sociale velfærd, altså sikre en god jul. Vi tog afsted i begyndelsen af december,
Folk, de er jo væk fra deres familie og deres børn og deres koner og kærester og alt det der, der nu binder op, som man har alle de der juletraditioner med. Men det er folk jo været vant til i generationer, at sådan er det. Men det var der noget særligt, og det var jeg helt klar over, fordi også en af mine opgaver ud over nu de der rejsebrev og alt det andet, det var jo også, at jeg var en del af velfærdstjenesten. Jeg tror nærmest, jeg var direktør for velfærdstjenesten, hvorfor jeg også havde bibliotek med, og hvor jeg havde daglige udlån, og jeg havde et kæmpe videomateriale med masser af spillefilm og alt muligt andet. Men julen, den var jo altså meget vigtig for os at få gennemlevet på en ordentlig vis. Vi er væk fra det hjemlige, vi er væk fra familie og venner og så videre, og fra al travlheden. Vi skal ikke stå i kø i Irma for eksempel lørdag eftermiddag og købe de sidste julegaver ind dag midt i forvirringen. Men jeg er helt sikker på, at det bliver en uforglemmelig jul for os, fordi alle sejl er sat til. Og når først vi skal holde julegudstjeneste den 24. december på agterdækket, på Olfer Fischers agterdæk, ja, så tror jeg også, at julestemningen vil indfinde sig her på skibet. Så lavede vi så en julegruppe, som jo altså gjorde alt for at skabe jul, og vi fik ting og sager med hjemmefra, og klister og hjerter og julestjerner, og jeg ved ikke hvad, og vi lavede julequiz og alt muligt andet i hele december måned, så vi var med rigtig op til jul, ja, og så havde vi så fået juletræet med hjemmefra. Det var op fra Søværnets grundskole i Auderød, hvor der var blevet skovet et juletræ. Jeg tror simpelthen, det var der selv, der havde skovet det. Og det var så blevet sendt ned med container, kølecontainer, så den jo altså i hvert fald bevarede nålen indtil den nåede frem. Og så blev den transporteret med dromedar over ørkenen, og det var meget, meget, meget festligt og meget anderledes. Så vi havde juletræ, og vi kunne danse om juletræ også i juleaften, og det blev pyntet efter alle kunstens regler. Da det så blev den 24. december, så havde vi julegudstjeneste på agterdækket i godt varmt vejr, og så var der så spisning både mandskabs, eller i kafeteriet og i messerne og så videre, og vi fik helt traditionel julemad. Det blev sørget rigtig godt for os. Man spiste rigtig godt i Søværnets skibe, så det var meget vigtigt, at man fik brændt nogle kalorier af. Men det gjorde vi også. Vi brændte rigtig mange kalorier af på agterdækket, fordi vi havde nogle, det må jeg vist godt sige i dag, frøer med, og de gennemhejlede os. Jeg havde biceps og sixpack og alt muligt andet, da jeg kom hjem. Så, ja, det kan man ikke forestille sig i dag, men jeg så brændt godt ud. vi fik som sagt rigtig julemad, og alt det, der var overstået, så var der så juleaften på agterdækket, og vi sang og spillede, og det var rigtig festligt. Og ja, jeg havde en hel masse julegaver med hjemmefra, fra Holmens Kirkes menighed. Damerne der, de var gået rigtig amok i menigheden og havde købt julegaver ind af hver slags. Og de troede, de havde hørt, der var piger ombord, men det var ligesom om, de troede at få den opfattelse, at der var flere piger ombord, end der var drenge. For der var altså mange af drengene, der fik netstrømper og den slags ting, og det gav jo rigtig stor anledning til morskab, selvfølgelig, når de der gaver, de blev pakket ud. Men festligt var det. Efter en tur til ukendte verdenshjørner, hvor stærke personer har delt deres personlige fortællinger, er det tid til at vende sig mod familien derhjemme og nyde julen. Vi ses i det nye år, hvor vi glæder os til at bringe dig endnu tættere på mange af de udsendte, som Danmark har sendt afsted gennem årene. Indtil da kan du se mere på udsendt af Danmark.dk. Ha' en rigtig dejlig jul og et fantastisk nytår.